Så inden vi går i gang, fordi jeg faktisk har været afsted og lavet den her video, og det var virkelig hårdt, men inden da vi virkelig skal gå i gang med videoen, så synes jeg, I skal se en klip med Jonas, han spiser den der chips, som jeg også har gjort. Det er Hot Chip Challenge, og den synes jeg, I skal se, inden vi går i gang, og jeg synes, han gjorde det rigtig, rigtig godt. Så lad os se den først, inden vi går i gang til det main event. Hvor er vi skal jo have 12-5 minutter fra, jo, der var jo. Ej, fy. Okay, jeg vandt. Juvan har allerede. Ej, fy. Jeg har allerede drukket, du må ikke drikke nu jo. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Det er slemt. Ej fy. Det er 5 minutter før, man må drikke, hvis man skal tage i sådan noget. Ej, fy. Er det så stærkt? Mhm. Det kan jeg ikke. Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, så er vi tilbage igen. Og faktisk, vi lavede Van Holtens Pickles i går faktisk. Og så det her faktisk dagen efter, og der skal vi lave en hård challenge, eller i hvert fald, vi skal spise noget, som jeg lidt frygter lidt. Og det er, hvad hedder den? Det er skærbarn, vi skal spise. Nej, eller kniv. Nej, det er det heller ikke. Det er Little Nitro, the world's hottest gummy bear. Den verdens stærkeste vingummibamse. Og hvis I har set nogen på TikTok og YouTube og alle de der sociale medier, så ved jeg godt, hvad vi går igennem. Og så jeg synes, vi skulle hvad er det så? Ja, jeg har Jonas med jo. Ja. Så igen, det er rigtig fedt. Og så vi skal dykke ned i det dybe helvedes begravelse der. Det er... Åh, jeg ryster allerede helt vildt. Jeg glæder mig ikke, men vi skal få det overstået. Og ja, vi skal åbne. Igen. Og der kommer sådan en her. Jeg laver en lille forstørrelse, hvis jeg kan det, når jeg redigerer videoen. Og der står her i hvert fald noget med, der er en challenge. Og hvis du har lavet videoen, så skal jeg hashtag Little Nitro Challenge. Så kan andre i hele verden se det. Og så står der også, hvis du gør det i 5 minutter, uden at drikke noget væske eller noget som helst, Så har du vundet challengen, og den tager jeg. Jeg ved ikke, Jonas han kan... Det tror jeg. Ja, det tror du. Tror du? Okay. Så ja, det her bliver sjovt. Og... ja. Rigtig fedt. Det er bare den her lille enkelte. Bare den her lille sølle en kan slå i næsten en menneske ihjel. Og den ser så uskyldig ud. Hold op, så det uskyldige en kan slå en ihjel, mand. Hold op. Nå, vi skal åbne her. Hvor dufter den? Dufter den bare helt normalt? Det dufter helt normalt vingummi. Ja. Og ja. Den er her. Hvis vi ser lidt nærmere. Yes. Så... skal vi tage en pause lang? Tror jeg, at vi får lidt mere ud af det. Det er godt. Ja, det er godt. Vi skal have alt over.
Så ja, det bliver en god dag at dø sammen med Jonas. Og det bliver spændende. Ja. Er vi klar? Så skål. Skål. Og vi har timer til, så vi kan se. Så nu er vi klar. Vi må først sætte timer ned, når vi har sunket det. Så ikke når vi tykker det. Det skal mærkes i hele kroppen. Så det gør vi, ikke? Jeg prøver det. Ja, skål. Skål. 3, 2, 1. Hold da kæft, det er allerede i mine tænder. Det gør helt vildt ondt. Oh my god. Ja. Hold da kæft. Og husk at tykke det. Nu. Så det her. Ja, jeg kan godt forstå det her. Nej, det går nok sejt. Det går nok også slemt det her. Ja, det er så. Nej, det var
Et minut. Så er vi færdige. Ja, så er vi færdige. Så jeg vil sige, det var hårdt. Jeg vil sige, den er ligesom måske en lille mere tand højere end den der One Challenge chip der. En lille tand højere. Hold da op. Jeg ryster jo helt. Det er virkelig, virkelig voldsomt. Jeg vil sige tak til Jonas, eller Jonas, fordi han klarede det så godt. Det havde jeg gang med. Jeg troede, han ville gå og allerede drikke eller et eller andet. Hold da op. Hvis jeg havde lavet ved mig, så havde jeg tabt. For jeg havde troet, du ville stikke af eller med det samme. Men det var eddermame godt. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe, så I kan være del af Wicked Mantis Crew. Så til vi ses igen til næste video, sikkert med Jonas og med Jakob sikkert også igen, hvis vi finder på noget, eller nogle andre venner. Til vi ses igen. Hej hej, folkens.